Hvad er det nu, valens er? Jo, nu skal du høre. De forskellige hovedgrupper bliver nu markeret på det periodiske system. Dem i midten, som bliver streget over, glemmer vi, fordi de er specielle. Grundstoffernes valens afhænger af, hvilken hovedgruppe det er i. Valens er det antal elektroner, som et grundstof kan modtage eller afgive. Nu bliver perioderne markeret. Perioderne afgør, hvor mange skaller et grundstof har. Grundstofferne vil alle gerne lige en 8. hovedgruppe, som nu bliver tegnet i det periodiske system, og det er der, hvor valens kommer ind i billedet. Da alle grundstofferne gerne vil have 8 elektroner i yderste skal. Derfor vil en fra f.eks. 3. hovedgruppe gerne finde sammen med en fra 5. hovedgruppe, så de begge kan opnå at få 8 i yderste skal. Et grundstof fra 6. hovedgruppe kan dog også finde sammen med eksempel 2 hydrogenatomer for at opnå 8 i yderste skal. Og selvom hovedgruppe 1 og 7 har samme valens, betyder det ikke, at de er ens. For grundstoffer i hovedgruppe 1 vil gerne afgive en elektron, og grundstoffer i hovedgruppe 7 vil gerne modtage en elektron. Så efterfølgende vil et grundstof i 7. hovedgruppe blive negativt ladet, og et grundstof i 1. hovedgruppe blive positivt ladet, så det kommer i ionform. Senere vil I se et skema, hvor hovedgruppernes valens er indtegnet. Hydrogen, første hovedgruppe, en valens på 1. Oxygen, hovedgruppe 6, en valens på 2. Carbon, hovedgruppe 4, en valens på 4. Nitrogen, hovedgruppe 5, en valens på 3. Streger, der viser bindingerne. For at oxygen fra 6. hovedgruppe kan opnå ædelgasstruktur, kan den modtage 2 hydrogenatomer for at opnå 8 elektroner i yderste skal. Oxygen bliver en negativ ion, og hydrogen bliver en positiv ion efterfølgende. Her ses et færdigt vandmolekyle, også kendt som H2O. Hej. Hvorfor blev magnesium så sur på helium? Fordi det var ham, der slog prutter. Forstår I? Fordi det er en gas. Ja tak, Bertram. Så går vi videre til valens. Her ses et skema med deres hovedgruppe og deres valens. H står for hovedgruppe og V for valens. Stoffer fra 1. til 3. hovedgruppe vil efterfølgende blive til et positivt ladet ion, når de har afgivet en eller flere elektroner. På samme måde vil grundstoffer fra 5. til 7. hovedgruppe blive til et negativt ladet ion, når de har modtaget en eller flere elektroner. I princippet kan et atom fra f.eks. 7. hovedgruppe godt afgive 7 elektroner, men det er besværligt, og den anden mulighed er nemmere. Hovedgruppe 4 er en undtagelse, da den både kan afgive eller modtage 4 elektroner, men den afgiver oftest 4.